For at holde dine busrydder kørende igennem mange havesæsoner, er der 3 ting, du bør tjekke cirka hver 20. drifttime. Først og fremmest er der vinkelgearhushovedet, som er den dyreste enkeltdel på en busrydder. Her overføres kraften fra akslen til hovedet. Vinkelgearhushovedet er et mekanisk drev bestående af 2 tandhjul og nogle lejre. De kører med meget høje omdrejninger og bliver varme, så derfor skal de smøres. Det er meget vigtigt at gøre dette cirka hver 20. drifttime. Brug universalfedt eller vinkelgearhusfedt. Først løsnes skruen, hvorefter fedtet trykkes ned i vinkelgearhushovedet. Tændrøret på en totaktsmotor bliver hurtigt slidt. Det sker 4 gange hurtigere end på en 4-taktsmotor, så derfor bør det tjekkes hver 20. drifttime og skiftes, når elektroden er slidt op. Endelig skal luftfilteret efterses hver 20. drifttime og skiftes efter behov.